For det er V-dag, hver dag, oh, V-dag, hver dag. Hej, hej! Og goddag og velkommen! Og velkommen til i dag. I dag skal vi gælde noget mad for jer en gang, og det elsker vi jo at gøre, så... Ja, det gør vi. Men det er jo blevet en tid til... Vi for veganerne! Det er det nemlig lige præcis blevet, og i dag skal vi simpelthen kaste os ud i noget... suppe! Jeg kan stadigvæk ikke helt spise. Hvad er det for noget suppe, skal vi have med skat? Ja, ærtesuppe! Så er det små nu, der kan trille. Så skal vi have noget brød til skat. Skal vi? Hvad? Ja, for vi skal have noget til at døbe i suppen jo. Det er selvfølgelig rigtigt. Jamen, så må vi hive ned og købe ind til det jo, så ja. Vi kan lave vores helt eget brød. Men hvad er det for noget brød, vi så skal lave? Det bliver sådan noget gulerodsboller, tænker jeg. Nå, du har godt nok allerede studeret det rigtig meget, hva'? Men skal vi så ikke bare komme i gang? Til vores brød skal vi bruge hvedemel, plantedrik, rørsukker i, rapsolie, citron, gule rødder, gær, en smule salt i. Vi har valgt at tage græskarkerner i, sesamfrø, og lige for at pifte det hele op og give det noget tyngde, så har vi valgt at bruge grahamsmel engang. Og det var sådan set det, der skulle i til brødet. Så skal vi som sagt også have lavet noget suppe, og det er selvfølgelig hovedingrediensen er selvfølgelig de fine danske ærter, soja cuisine, en bouillon-terning. Ha! Så skal vi have min hvide løg. Ah, de normale løg. Troen igen. Lad os så komme i gang. Så skal vi simpelthen lige have vasket nogle gulerødder. Man kan godt se, at det er ikke de pæneste gulerødder i verden, men stopper vi madspil. Det er også dejligt. Så er det lige vasket en gang. Skal det lige skrælles en gang. Og skærer vi dem i stykker. Så de gør klar til at komme ned i dejen en gang. Vi tager 1/4 plantedrik i her. Det er lige på øjemål en gang. Vi vælger selvfølgelig den tyk side her en gang, så vi får nogle dejlige store stykker her en gang. I kan se, at jeg allerede er gået i gang med at få det til at blive til noget. Så skal I passe på, børn. Pas på, at I ikke gør det, som jeg gør lige nu. Snakker med jer og river, fordi så kommer det til at sige "Aah!" Og så dør I. Og så hælder vi plantedrik ned i, sammen med noget vand. Så smider vi noget citronsaft ned en gang. Så skal vi have 4 spiseskefulde olie i. Så skal der lige en teskefuld sukker i en gang. Rørsukker. Vi bruger simpelthen græskarkerner i en primitiv måde at gøre tingene på. Vi vælger selvfølgelig at smide min pose. Og så en kagerulle her en gang. Og så får den bare tæsk. Sådan her. Så bliver vi knust ned med dem en gang. Det ligner næsten sådan en æggekage faktisk. Med lidt lopper på en gang. Så kommer vi også lige de revet gulerødder i. Sådan der. Det ser allerede godt ud. Hvad siger du, Marianne? Jo, det synes jeg. Jeg glæder mig til at smage, når vi har bagt bollerne færdige. Vi skal selvfølgelig lige bruge noget hvedemel, og der skal cirka 400 gram i. Og vi har altså ikke nogen vægt. Så det bliver pøjemål. Hvad kan jeg have i en hånd? 100 gram. Vi vælger jo som sagt at bruge noget med mere godav i. Så vi bruger noget grænsmæl. Vi vil gerne have noget tyngde i vores boller. Og husk, man kan altid komme mere i senere. Vi har faktisk lavet det med at bage boller en gang. Men det var med ben for øjnene en gang. Så I kan lige hoppe tilbage og se den. Og så komme tilbage igen og se, om det her brød det bliver endnu bedre. Så skal vi have fingrene ned i alt det her suppedase her. Men jeg tror faktisk, inden vi gør det, så tænker jeg faktisk lige, at vi bruger den her først. Bare lige for at få æltet det godt rundt. Så fik vi nu efter utrolig meget frem og tilbage med mel. Vi har åbenbart kommet lidt for meget væske i. Men så blev det bare en større kage. Eller, det er jo en kage. Det var brød. Ordentlig gang brød. Så har vi noget til i morgen, skat. Ja, det er jo det. Ja. Så fik jeg så mel ud over mig. Fantastisk. Nej. Jeg er en rigtig bager. Ha, jeg er en rigtig bager. Skal jeg nok lige stoppe. Vi vender lige tilbage, når det er det, vi gjorde engang. Sådan. Det skal man ikke gøre. Nu fik jeg mere ud over mig. Idiot. Sådan kom dejen simpelthen til at se ud. Dejligt. Så nu skal den bare hæve, så den skal bare sove i en lille time.
Så, nu skal vi se, hvordan der bliver vores baby er blevet. Se. Det er det med, man har hævet. Det er gigantisk stor. Så, nu skal vi have den her uge formning en gang. Kom så. Sådan. Så skal den lige formes en gang. Når den er formet, så skal den lige hvile sig igen i en halv time. De kommer simpelthen til at se sådan her ud, de boller her. Skal de bare lige være i en halv time. Og så er vi klar til at pensle dem. Og så skal der sesamfrø på. Så skal bollerne sådan set bare sove igen. En lille halv time. Vi ses igen, boller. Og så fik vi simpelthen lavet en kæmpe bagel. Så er nu turen kommet til ærtesuppen. Og så skal vi jo lige hakke nogle hvidløg ud, og et løg, der skal i, og så bouillonterning i, og de frosne ærter, og så skal det stavblendes. Så bliver det hakket en masse løg engang, og så prøver jeg at mose dem her. Så, nu er det gået en halv time. Skal vi lige se, hvad de siger? Hold det op, mand. Hold det op, den er godt, der er blevet store. Lad os prøve at se til bollerne engang. Haha, de er groede. Det ser godt ud. Det er nogle kæmpe boller, det her engang. Og de bliver endnu større, når de først bliver bagt, har vi fået at vide. Så Marianne, nu må du godt pensle mine boller. Skal det være de boller eller de boller? Prøver vi altså lige at få mase dem her. Se, du fisker, man gør det. Man mase dem her sådan helt flad her. Sådan. Godt nok også sige, at det bliver noget nemmere nu. Så kan vi bare hakke det her resten af det her. Og så kommer vi lige hvidløg og løg i. Så har vi lige smidt ærterne i en gang, en hel pose. Så skal vi bare lige have bouillonterningen i, så kører vi. Så fik vi brugt en hel blok af den her næsten. Så skal vi lige have resten af smøren på den her. Så lad os lige få puttet noget mere smør på ham her. Så skal vi lige have noget sesamfrø på de her boller her en gang. Det kridser lidt. Vi vil gerne have rigtig mange på. Se, prøv at kigge på mig. Prøv at se, hvad man kan lave. Man kan lave sådan en anden lidt her. Ligesom de professionelle. Jeg er professionel. Jeg er rigtig meget professionel. Prøv at se mig. Se mor, jeg kan godt finde ud af at lade os smide sesamkorn på det på alle sammen. Yes. Så lad os få smidt dem her. Den her. Kan du følge med? Ja. Forvarme ovn på 200 grader. På varmluft. Så skal den rystes, var Marianne. Ryst til, for hulan. Kom nok. Kom så. Mere. Ja, så tror jeg, den er god. Så har du lavet en tequila. Lad os komme til kusine i. Så er kusine kommer her. Kusine og ikke kusine. Så man skal ikke proppe sin kusine ned i, det er ikke så godt, tror jeg. Og så noget citron engang. Så er der en pres til. Så kom bollerne ud af ovnen engang. Det ser stadig rigtig godt ud. Der er selvfølgelig nogen, der har mere eller mindre frø på sig oven i. Så nåede vi det til bordet simpelthen. Ja, det gjorde vi. Og vi fik selvfølgelig lavet noget mad, som I alle sammen så. Og det kom sammen til at se sådan her ud. Dejlig grøn masse her engang. En dejlig ærtesuppe. Det er super lækkert. Håber I siger fra lyst til at... På ærtesuppe. Ja. Marianne, hvad siger du indtag til udseendet engang? Det er altså et grønt. Jamen jeg siger 7 med pil opad. Pil opad fra Marianne engang. Jamen ved du hvad? Jeg tror faktisk, jeg kan gøre en bedre. Så jeg vil faktisk sige 8. Jeg synes simpelthen, okay. Det er virkelig, virkelig flot. Udseendet er selvfølgelig én ting, men smagen det er en helt anden sag. Så Marianne, hvem er bare at få skaflet noget ind? Jeg går i gang med at smage. Det har været sindssygt flot farve, vil jeg sige. Det ser også ud, som om tykkelsen er der. Den smager rigtig godt af ærtesuppe, som vi har lavet her for første gang. Så det smager rigtig meget ærter. Det er jo, perfekt. Og... Marianne, kom så med det. Hvad er din dom? 8! 8! Jamen, skulle jeg ikke bare grafle en ting i mig engang? Og så kommer brødet bagefter. Og så tager det sig så rigtigt. Det er mega, mega lækkert. Det vil jeg godt nok sige. Og rigtig godt for mig, at ja, min mund ikke rigtig er helt klar. Så det får også simpelthen bare en
8 af mig, så 2 gange 8, det er bare lækkert. Jeg sidder og med med lige skabeskat. Vi har simpelthen lavet en utrolig lækker ret. Men vi har selvfølgelig også lavet brød, som vi alle sammen kan se her. Bum bum. Men Marianne, udseende på brød, hvad vil du give? En 7'er, synes jeg. Du mener godt, det kunne blive en lille smule pænere? Ja. Men smagen, hvad siger du til den? Det må du lige se. Whoop. Det må jeg lige finde ud af. Så er det en ordentlig en der. Og der er som sagt, der skulle være rigtig mange sesamkerner i. Der er på, men det er der ikke. Der er ikke sesamkerner på så meget. De rører af. Mm. Hvad siger du til det? 8. 8 for den også. Så 8 på brødet og 8 på suppen i smagen. Jeg tror også bare, at jeg giver den, den får en 6 af mig. Det er ikke så pænt. Men lad os så prøve at se smagen en gang her. Så tager vi lige et stykke her. Men ved du hvad? Det smager også super lækkert, så det får også bare en 8 af mig. Så super lækkert, super dejligt. I skulle prøve det en gang. Men der er ikke så meget tilbage at sige, end vi har været super glade for, at I har været med på den her tur. Ja, det har vi i hvert fald. Og håber også, at I kommer med på næste tur. Altså næste tur, hvor vi laver V for Veganerdag! Altså V-dag, hver dag. Og så skal de jo huske... Og bange på klokken. Så får I nemlig lige præcis vores videoer, lige så snart, at de kommer op. Klokken kommer til syne, lige så snart I trykker på den lille abonner eller subscribe-button, der er dernede. Og ellers, så må I have en fantastisk dag, aften eller nat. Og inden vi siger farvel, skal I lige huske, hvis I vil have respekt, skal I give respekt. Og indtil næste gang, så ses vi.